skulle blive den bedste sammen i deres liv. Mor, dette skal blive den bedste sammen i mit liv. Find nu ikke på noget pjat, bedstefar. Mor behøver ikke være bange. Lille Per og jeg, vi skal have den bedste sommer i hele vores liv. Sammen glædes vi fra den uforskyldte leg. Det er dejligt, bedstefar. Det er dejligt. Og sammen vil vi forske i den dybeste alvor. Bedstefar, jeg kan ikke sove. Nej, det kan ikke jeg heller. Se sådan, lille Per, min dreng. Hvor bedstefar har det. Men bedstefar, jeg kan ikke synge. Det kan ikke jeg heller. Efter Morgens Videgaard Hansen Jensen Hansens roman kommer nu en historie om venskab mellem en liten ring og en gammel mand. Bedstefar, jeg kan ikke synge. Skat, det kan ikke jeg heller. Bedstefar! Bedstefar og jeg.